Jeg er faldet. Gør det ikke ondt? Nej, ikke særligt. Eddie, skal vi ikke tage ud i skoven og lave en snemand sammen? Det er sjovt. Det kan vi ikke. Ude i skoven, der er et monster. Det var derfor, jeg faldt, fordi jeg flygtede fra monsteret. Monster? Nej. Eddie lyver for sine venner på grund af småkæden. Jeg tror, det er bedst, hvis du bliver hjemme. Vi tager afsted nu. Ha' det godt, Eddie. Hej. Vi ses. Hej. Derovre. Er du klar? Monstret har slået Eddie. Vi finder det. Pororo, Krum og Poby troede på Eddies historie og tog ud i skoven for at finde Eddies monster. Der er ikke noget monster her.